If it's the last thing I'll ever do, but now it's R.I.P. because it's over and you're dead to me. Hej alle sammen, mit navn er Pisse. Og mit navn er Kasper. Og velkommen til Captain Minecraft 2. Og nu er I alle sammen sikkert lidt forvirrede, i hvert fald på min kanal, fordi jeg har spillet Captain Minecraft 4, og så går vi tilbage til 2'eren. Hvad sker der for det, Bisse? Det er fordi, vi skal spille noget co-op Captive Minecraft. Mm. Og jeg var så sammen med Captive Minecraft-mesteren, der har spillet det flere gange og sådan noget. Præcis. Og nu skal vi se, hvordan det er, vi kan klare 2'eren. Fordi den har vi ikke spillet. Den skulle faktisk også være lidt sværere end 4'eren og 1'eren. Altså, den er så svær, at vi kan slet ikke se worldborderen. Yeah, præcis. Ellers så er det også, fordi der er en bug. Ja, og vi er lidt bange for, når vi starter her, hvad der kommer til at ske. Ja, altså du tager inventory, fordi du skal se, jeg har bindet min til P. Kom du. Oh, og hvad så nu? Kommer der en border om lidt? Øj, men kan vi gå ud? Ja, det virkede. Yeah. Eller, Nej, hvor er det fedt. Perfekt, jamen hvorfor er vi i adventure mode? Det er nok det. Spirit. Det er jo derfor, at mappet ikke har virket. Det må det være. Spirit. Nej. Vi beholder det her, Bisse. Jeg mener det. Hvor det fail. Spirit er ordet. Ja, vil du sige, hvad det er, vi har lavet sådan? Ja. Det vil jeg gerne. Okay, lad være med at kigge ned. Kigge op på mig. Altså, det er jo sådan, at efter flere forsøg, så er det jo endelig virket. Så, nu er vi klar til at tage inventory. Trykker du P, eller skal jeg? Fordi jeg har lige gjort det, og der skete ikke noget. Okay. Yay! Sådan! Så kører okay, vi. Okay, og vi er i survival mode, sådan. Okay, umiddelbart så ser det ikke ud til, at der er noget træ, så... Vi prøver at grave os ned i hvert fald. Vil det ikke være en idé at lave en trappe? Nej. Jeg er Captain Minecraft-mesteren, vi bliver nødt til at... Så løber vi en trappe i hver sin retning. Nej. Det er en rigtig dårlig idé. I hvert fald... Så skal vi nedad, fordi der ser ikke ud med bare til at være noget træ herovre. Og prøv at se, allerede, jeg tænkte, at der var en fejl i mappet, og at der ikke var nogen træer. Men så var Per der. Måske skal vi grave os ned. Og så var Bis bare, åh, du har ret, Per. Nej, det ser jeg så ikke, men... Jo, det sagde du. Fordi jeg vil helst ikke give Per ret. Ja, det bliver han nødt til, en gang imellem. Mm, desværre. Ja, det er faktisk lidt trist, ikke? Kan vi ikke bare lave sandstone ud af det her? Jo, vi kan. Nå, det er også hvad skal vi bruge sandstone til? Ja, det ved jeg ikke. Sandstone tools. Ja. Ej, det er hyggeligt nok, vi er på vej nedad. Der bliver bare gravet. Ingen grund til at sætte et eller andet grimt lysfilter på. Nej, ikke her. Det er allerede too bright. Ej, nu skal vi... Hvorfor graver du sådan ind på midten nu? Hvorfor ikke? Der er ikke gået træ nogen steder. Nej, men det er da træls. Prøv at se, vi har bare udhullet det hele nu. Prøv at kigge op. For pokker. Der er ikke træ. Nej, det er jo fordi, vi skal grave igennem den her Bisse. Fuck. Flyt dig! Nej, det tager jo lang tid. Oh! What? Der er en kist! Oh, der er nogle tools! Prøv at se, der er nogle tools! Nej, du skal ikke lige tage alt, Bisse. Tak for gold nuggets! Okay, hvad gør vi her? Okay, vi er i Room of Monuments. Okay. Okay, og nu skal vi passe på, at vi ikke spiller det clay her. Okay, og ved du hvad? Jeg tror faktisk, det er en rigtig dårlig idé at bruge pickaxen, fordi den har... To uses. Og hvis nu der er noget. Ja, jeg ved ikke. Jeg tror bare det er bedre at vi gemmer den. Ja, kisterne, er det en god idé at tage dem? Bare for at spare det kommer an på. Ja, lad os tage den. Jeg tænker, vi skal vel ikke rigtig bruge dem til noget. Nej, ikke rigtigt. Det er fint, fordi så sparer vi på træet. Det er godt, Bisse, det er godt. Og vi kan altid sætte dem igen. Det er jo det. Okay. Vi skal have lavet en eller anden form for trappe ned igen. Jeg har en masse sand. Okay. Det går bare... Der er iron der, men det kan vi vel ikke tage med en... Nej, det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Vi graver med hånden. Det er hyggeligt. Slå. Åh! Oh! Ja, der var et hul. Der er tre. Må jeg tage den? Ja, du tager det bare. Åh, du får en achievement den. Yes! Woo! Og den expander. Perfekt. Hov, tak. Så kan du lave crafting table. Det er i orden. Så kan vi få alt det her jo. Præcis. Skal vi bare placere den bare i midten? Ja. Okay, og der er noget mere clay, det snor her. Der er en kiste. Hvad er der en kiste? Du får lov til at tjekke. What's in that chest? Masse æbler. What? Masse bowls.
Masse vand også. Det kan være, at vi bare skal have sådan... Det kan, sæt den anden kiste, så har vi en dobbeltkiste hernede måske. Oh, ja, god idé. Perfekt, perfekt. Snupper vi det her træ, snupper noget med clay. Og clay, det skal vi selvfølgelig bruge til monumentet. Ja, vi fik også en streak, en, jeg havde en stik lige før. Åh, ja, okay. Åh, jeg kan se, der er, det er nok til den hytte, der er derude. Åh, ja, det er jo klart, det er jo klart. Okay, hvad er de næste achievements, vi kan få egentlig? Nu skal vi lige ind. Jeg kan... Det er vel der. At lave de forskellige tools? Ja, det er det. Også selvom vi egentlig har fået dem. Vi skal nok stadig lave dem, eller hvad? Det er lidt træls. Okay, ved du hvad, hvis du laver det der, så prøver jeg at grave. Ja, jeg kan godt lige lave de der. Okay, jeg prøver lige at grave ned af, fordi at, jeg ved ikke, det er det eneste, vi rigtig kan ud over. Udover noget andet, tænker jeg. Ja, det tror jeg, ja, det tror jeg også. Der er ikke det andet. Der er i hvert fald sten her. Og det skal vi bruge til at lave sådan... Er der sten? Nej, ikke sten. Bare glem, hvad jeg sagde. Okay, nu kan vi slet ikke se World Border. Per, du kan lige få den der. tak. Og jeg ved ikke, nævnte vi, at vi spiller i 1.9? Nej, det gjorde vi ikke, men det gør vi. Og hvis I ikke vidste, så gør vi det. Præcis. Og det er faktisk fordi, at det her map, det er originalt lavet til sådan 1.8, eller... Ja, 1.8, tror jeg. Men de har simpelthen opdateret det sådan, det er faktisk er til 1.9, så det er faktisk mega fedt. Ja, det er vildt fedt, at man sådan, at de følger med opdateringerne. Ja, ja, det er mega nice. Skal jeg lige lave en pickaxe, så vi... En sten pickaxe, så der vi kan få... Oh, ja, god idé. Der er sticks. Der er 2 sticks, perfekt. Så ser vi bum, bum, og... Så har vi en pickaxe. Ja, kunne det være, at jeg skulle flytte alle de her ting op på surface, mens du graver, eller? Ja, det kan du godt. Getting upgrade, hvad er det næste? Det er vel egentlig at lave en furnace. Ved du hvad, så vent lige, så hiver jeg også lige en furnace op med dig. Så får du også den med. Okay, så gør vi sådan her. Og en furnace får du lige der. Fordi det gælder om at være effektiv, når vi er 2. Det er jo lige præcis det, vi skal bruge tiden. Og vi kan snart komme herud. Eller snart og snart. Stadig lang vej nu, men og jeg har en fejl, ved du hvad. Er det ikke nok, hvis vi bare har sådan en fakkel i det her rum, for eksempel der, og så kan jeg tage resten? Jo, det tror jeg. Du kan også lige få den her over. Thank you. Perfekt. Hvad hedder det? Har du egentlig timer på, som det er, vi ved? Ja, det har jeg. Åh, perfekt, fordi jeg havde glemt det. Du har steam pickaxe, jeg vil lige tage det iron, der er heroppe. Ja, det, men jeg har også fået noget cavemark, men det er i orden. Fedt nok. Snubbel i det iron, der er heroppe. Jeg laver også lige en trappe op, nu hvor at... Nice. Et iron, og det... Ved, og du havde noget træ, ikke også? Så kan du vælge en brænde dit iron der. Og få, hvad hedder den achievement? Hvis der overhovedet er. Jeg har acquire hardware. Præcis. Skaffer du den så? Ja, det gør jeg. Nice nok. Okay. Der er noget caveværk her. Ser umiddelbart ud til, at jeg skal grave en anden vej. Men det er så også jorden. Det er så også jorden. Hvad så, hvad er dine forventninger til det her map, Bisse? Men altså, jeg håber lidt, vi gennemfører det. Hvis vi kan i hvert fald. Ja, det håber jeg også. Altså. Selvom jeg ved ikke. Det er, var det 2,5 eller 3,5 stjerne i, i sværhedsgrad? Det gav jeg enten 2 eller 3,5. Jeg kan virkelig huske det faktisk. Men i hvert fald, så er det sværere end de to andre, jeg har spillet. Det, eller det står der jo. Ja. Det er jo ikke sikkert, hvem ved. Bare totalt lyvende. Ja, det ville ikke være så godt. Okay, jeg er nede i en cave. Okay, jeg var lige ved at blive bange for, at det var på Peaceful. Eller mobs var turned off, fordi der er ingen mobs hernede. Nej, okay. Men det kan den vel i teorien godt være. Det kan den jo egentlig godt. Skal vi lige høre Spirit ad, sådan spørger? Vi spørger Spirit. Vi spørger lige Spirit. Okay, vi fandt ud af, at mobs de er slået til, bliver der sagt. Det kunne være, at vi bare var heldige, der ikke var noget at spawne nogen. Det kunne godt være. Men, altså, jeg skal ikke kunne sige, at jeg har slet ikke været der noget. Nej, men det var bare, der var helt mørkt, og der var ikke rigtig nogen, men... Hvad ved? Det kan jo godt være, at vi bare var heldige. Der sker vel ikke noget ved, at jeg allerede går i gang med at smelte det klæbel? Nå, det kan jeg ikke alligevel. Bare husk at lade være med at lave den fejl, jeg gjorde. Sådan der. Ja, det har jeg ikke. Lol, det var mega godt, du gjorde det der, fordi nu kan jeg få fat noget mere iron. Ej, det er godt, det er godt. Koordinere lige. Jeg tror ikke, jeg har mere at lave heroppe, nemlig. Jeg kan høre en spider. We got this. Okay, jeg tager lige nogle sticks med ned til dig og sådan noget. Okay, ved du hvad, Bisse? Eller du fortsætter bare lige din optagelse, men jeg bliver nødt til lige at stoppe og starte min, fordi jeg har stadig en masse stream open. Det får mig til at lagge noget 3D. Jeg har kun 2 sticks. Altså, det er nok. Ja, okay. Jeg har også kun 1 kul. Men jeg kan se nogle kister, men det er om bag world borderen. Det er sådan en dungeon. Jeg kan godt skaffe noget kul. Ja, det må du faktisk gerne. Nice nok. Det er bare lidt... Men det er også lidt, hvad hedder det... Ej, der er faktisk også noget kul her. Men problemet er jo, at vi har ikke nogen saplings, jo. Så vi er virkelig begrænset med vores tools. Hvordan er det nu, man laver charcoal?
Du skal brænde selve loksene. Nå ja, loks, dem har vi ikke nogen af. Jamen det er også lige meget, jeg har 4 stykker kul på mig. Nå, godt nok. Ja, det er egentlig bare nogle steg. Har vi overhovedet noget mad? Vi har 8 æbler, men skal vi spise dem? Det ved jeg ikke. Ja, vi kan i hvert fald lige lade et blive tilbage. Ja, det er det vigtigste. Der skal bruges til achievement. Ja, ja, det er det. Okay. Det skal lige siges igen. Jeg sætter det der, hvad hedder det? Jeg sætter brightness op, imens det er, at det er mørkt hernede. Men jeg har fundet noget med kul. Der er mineshaft. Fedt. Jeg kommer ned nu i hvert fald. Ja, jeg gør det. Kom med nogle sticks til mig. Jeg kan hello. What? Hello, motherfucker. Okay, perfekt. Nice nok. Du kan se lige hernede. Ja. Okay, vi burde nok løbe med at sprint. Der er bare... Æderkopper. Det lyder... Æderkopper. Spørgsmålet er bare lige, om vi kan... Der er 3. Det kan vi bruge. Ja, så er der 3 nu. Ja, det er jo godt. Det har jeg faktisk slet ikke tænkt på. Godt, Bisse. Det er godt, du har en... Ja, det er godt, det er teamwork. Hvad er det nu, vi plejer at kalde os? The Evil Forces. Ja. Det er rigtigt. The Evil Forces. Okay, jeg tror lige, jeg kan have noget, som ikke lige kan... Okay. Jeg går op lige noget, hvis den er der. Har du et svær? Ja, det har jeg. Ej, skulle jeg tage med noget til dig? Der er mere kill her. Ellers... Skal vi smadre spawneren? Jeg gør det. Vi har ikke brug for en kill spawn til noget som helst. Det er korrekt. Den skal du... Hej. Hvad spiller vi egentlig på? Godt spørgsmål. Det er også lige meget. Før troede vi jo, at vi spiller på Beast Ball. Ja, det er det. Inden vi får, at vi spiller på Hard nu. Ja, jeg har dem. Nice. Sådan der. Okay, vi spiller på Hard. Er der flere? Der er en til. Okay, den har du. Ej, det er kaos. Help me. Og der var flere, kan jeg høre. Hvorfor er der så mange? Oi. Er der mange? Nej, jeg kan bare høre så mange. Wait, jeg tager den her, der er lige her ved. Okay. Hej. Ej, oh, fuck. De er tosset. Au. Der er så virkelig mange. Nej. Og jeg sidder bare fast i cobwebbet. Nej, jeg har et andet liv. Fuck dig, Bia. Vi er en halv achievement før at kunne tage en kist. Er vi? Hvorfor nu kan vi tage? Ikke så mange. Vi skal finde diamonds eller 100 km på en rail. Vi kan fange fisk, men vi er ikke der er mineshaften fortsætter, hvis du under. Jeg har ikke... Jeg skal til at gå igennem alle det her cobweb her. Ja, vi skal også lige skaffe alt det træ her. Skal vi lige der er en creeper nedenunder, dog. Pas på. Ja. Der er også... der er iron deroppe, det kan du skaffe. Der. Nice nok. Okay, det er allerede meget sværere end... end 4'eren i hvert fald. Det var det svære. der er mere clay her. Ja. Snup noget træ, så kan jeg lave noget stensvær. God idé. Okay, jeg kan lave... Eller har du selv sticks? Got you! Sådan. Du kan lige få den der. Skal jeg lave det crafting table? Tag noget sten, så kan du selv lave det. Sten, siger du? Ikke igen. Jeg skal bruge en stik. Nøj, sådan der, tak. Jeg må ikke gå forbi her, det kan du godt se. Bare blokker bare mit vej. Typisk. Lige meget, hvor du går. Det er det. Okay. Altså, jeg har kun 4 liv tilbage. Jeg kan ikke regen. Kan du ikke? Hvad er vores næste achievement egentlig, vi kan tage? Jeg tror, vi bliver nødt til at gøre længere ned og finde en kiste eller sådan noget. Ja. Fordi vi kan ikke fange nogen fisk, fordi vi har ikke noget vand. Vi kan ikke rigtig gøre det der med rails noget. Jo, vi har en rails, men... You know, 1000 km. Bread. Der er lige et stykke. Ja, jeg gør det. Okay, hvad er den smarteste måde at komme ned og dræbe de her mobs på? Fordi vi vil helst ikke have creeperen til at springe vores clay. Nej. Det vil godt nok være lidt træls. Okay, kan du lave et svært til mig egentlig? Til det. Ja, der er lige der. En stik. Nice. Skulle jeg prøve at tage den creeper der? Yeah. Selvom jeg kan også høre skeletter og sådan noget. Nej, prøv at se. Jeg er ved at lave sådan en vej i ting her, så der virkelig kan slå den ned ved fødderne jo. Spørgsmålet er... det var ikke fødderne! jeg så bare creeperen direkte i øjnene. Det var min pickaxe. Halløj.
Hvad? Ah, creeper! Men der var ikke noget clay, der sprang. Det er vigtigt. Godt lavet. Tak. Nice one, Kasper. First death. Kasper! Jeg har lige en ting forresten. Åh, oh, godt, godt. Så dropper man ned her, og... Ej... Man kan sige, at jeg fik fuld hånd. Skelet. Og så kan jeg sige, at tiden er gået. Åh, oh, tid til en ny episode. Tusind tak, fordi I gad os med i dag. Vi ses en anden gang. Husk at give et like. Og hej hej.